Formidlingsopgave om redukskemi og jern. I dag skal vi forklare om jern, og jern ligger i placeringen i det periodiske system og i undergruppen, da den har mere end et oxidationstrin, nemlig 2 og 3. Jern har 4 skaller, hvor i første skal er den fyldt op til 2 elektroner, anden skal i 8 elektroner, tredje skal er der 14, og i sidste fjerde skal har den 2 elektroner. Jern har det kemiske symbol Fe og atomnummer 26. Jern er et fast stof, som har en massefylde på 7,86 gram per kubikcentimeter, et smeltepunkt på 1538 grader og et kogepunkt på 2861 grader. Vi har arbejdet med ståluld i vores forsøg, hvor legeringen af stål er ca. 95% jern. Jern anvendes, da det har den højeste bindingsenergi per kernepartikel af alle atomkerner, så jern er et godt materiale til mange forskellige former for arbejde. Jern er det metal, der bruges mest i verden. Grunden til, at vi bruger jern så meget, er, at det er til rådighed de fleste steder. Udover aluminium er jern det mest almindelige metal på jorden, hvilket gør det billigt, samt at jernlegeringens fasthed og sejlighed gør, at den er nyttig på mange områder. Meget jern bliver anvendt ved fremstilling af biler, skibe og høje byggerier, ved at lave jernbeton, og kan efter brug i forskellige dele blive genbrugt, hvis det sorteres ordentligt. Jern er det mest brugte metal i verden. Grunden til, at vi bruger jern så meget, er, at det er til rådighed de fleste steder. Udover aluminium er jern det mest almindelige metal på jorden, hvilket gør det billigt, samt at jernlegeringernes fasthed og sejhed gør den nyttige på mange områder. Meget jern bliver anvendt ved fremstilling af biler, skibe og højbyggerier ved at lave jernbeton, og kan efter brug i forskellige dele blive genbrugt, hvis det bliver sorteret rigtigt. Og nu til redukskemi. Her har vi så reaktionen, hvor vi har jern 2+ og permanganat, som bliver til jern 3+ og mangan 2+. Og når vi kigger på afstemningen, skal vi se på ladningen, hvor et jern 2+ har +2, og permanganat, hvor at vi har det minus. Så vi skal ned på 1 minus, hvor vi går fra, at oxygen har -2 normalt i ladningen, men vi har 4, så vi har -8. Og hvor mange skal vi så have for at komme ned på 1 minus, og derfor plusser vi så en mangan, hvor den har +7. Over på den anden side ser vi, at jern 3 har 3+ i ladningen, og mangan har 2+. Så skal vi kigge på oxidation og reduktion, og hvis vi kigger på jern 2+, så falder den med 1 efter forsøg, eller stiger med 1 efter forsøg og bliver til +3, så derfor er den steget med 1, altså oxiderer med 1. Og når vi kigger på mangan, som før var +7, den er røget ned på +2, så derfor reducerer den simpelthen med 5. Og derfor laver vi vores krydsfunktion, så vi skal have 5 jern, hver gang vi har 1 mangan. Og derfor nede i den næste, hvor vi afstemmer, der har vi 5 jern og 5 jern over på den anden side, og 1 mangan her og 1 mangan her. Så derfor kigger vi så på ladningen igen, hvor vi så siger 5 gange 2, det bliver til de +10. Og vi kigger på 5 herover, det bliver til de +15. Vi kigger her, der er den på mangan, der er den stadig de -1. Over på mangan her, der vil den så være de +2. Og derfor skal vi simpelthen kigge på, hvor meget det bliver i alt. Det bliver så til 17 plusser, og herover har vi de 10 -1, det bliver til 9 plusser i alt, og derfor skal vi afstemme. Og eftersom vi ved, at det er en sur opløsning, så kan vi så se, at vi skal have 8 plusser mere, så derfor tilsætter vi 8 hydrogener. Så vi får de 8 plusser. Men problemet er så bare, at hvis vi skal have hydrogen på den ene side, det skal vi så også have på den anden side. Så herover tilsætter vi, eftersom det er hydrogen, tilsætter vi H2O. Og dem skal vi så bruge 4 af, for vi skal også have, hver gang der er 1, så vil der så være 2. Så derfor tager vi 8
eller tager vi fra de 8 over til 4 hårdere. Men problemet er så bare, så har vi nemlig 8 hydrogen. 8 hydrogen gange 4. Sådan der. Men de 4 O'er, dem skal vi så også se, at vi er over på den anden side. Og der er vi så heldige inde i mangan, det bliver til, at vi også har de 4 oxygen der.